Yes, sir. Boys og girls, det er på tid til endnu mere Kongerne Premier League på kanalen. Let's go. Vi er så småt ved at være ved vejs ende ved den her serie her. Og selvfølgelig, så skal den også afsluttes på gode manerer, som vi kan se her. Så har vi den her episode her. 4 kampe, vi står for. Vi har en udebanekamp mod Paris Saint-Germain i Champions League. Kvartfinalen. Vi vandt 2-1 på hjemmedagen i første opgør. Derefter så har vi Leeds, kommer højst sandsynligt til at simulere den kamp. Så har vi West, eller der har vi Newcastle, kommer nok højst sandsynligt også til at simulere den kamp. Og så har vi til sidst West Ham, der nok kommer til at spille. Og udover det, jamen så kan vi se, så nærmer vi os meget lige pludselig. Vi har Everton i ligaen, så har vi Wolves, vi har United, vi har Watford. That's it. That is actually it. Så ja, så selvfølgelig måske kommer der også til at være nogle flere Champions League-kampe, hvis vi rent faktisk, well, hvis vi rent faktisk vinder mod PSG. Så ja, jeg tænker ikke, der er så meget end for os. Skal vi ikke bare få sat vores holdstilling mod PSG? Og der kan jo ikke kaste sådan nogen som helst tvivl om, hvordan vi stiller op i den her kamp her. Vi kører Mandi på gassen, Walker, Rüdiger, AC spiller Soler ned i forsvaret, Kanté, Goretzka på den defensive midtbane, Havertz og Sand på den offensive midtbane, Werner Lukaku op foran. Det er klart den stærkeste holdstilling, vi har. Straight up, ikke så meget end der kommer efter. Lukaku er lidt træt, men gælder en lille smule irriterende. Sådan er det. Let's go! Og det er en god bold. Oh my god, at de skubber på den der. Der slipper vi ret billigt. Godt taget, men de mand. Øj, det er godt det der. Lækkert lavet. Kai Havertz har stukket i dybden. Come on, man. Der skal scores her. Finder Lukaku. Skal blive 1-0. Ja tak, mand. Og det gør det også. Kom nu, mand. Fantastisk, at vi får det her mål. Også på det tid, som vi gør. Det er lige inden pausen her. 2,5 minutter er spillet. Får et kontra. Lidt her, lige vi slipper igennem. Men vi får så også det absolut maksimale ud af det. Havertz her, han sætter bare fart. Kursen mod mål direkte. Lukaku står helt fri. Og selvfølgelig sparker den ind til 1-0. Og med det, halvdelen bliver det faldet til. Der var også kun spillet lige omkring sådan 3,5 minutter. Men ja, det er bullshit, det FIFA, vi kender det. Ender hvis vi får 1-0 her ved pausen. Rigtig, rigtig lækkert. Og ja, bare hvad hedder det, PSG, sorry, skal op til 2 mål nu. For at slå os ud. Så, eller ikke slå os ud, det er bare for at tage den i forlænget, kan man sige. Så ja, rimelig god, hvad hedder det, god advantage til os, god fordel til os her, så jeg skal vi ikke bare håbe, at vi kan holde den hele anden her vej. Ej, det er smukt. Der er ikke offside her på Goretzka. Nope. Let's go. En mod en mod keeperen. Ligger den ind, og jeg var lige ved at fuck den her chance op. Jeg skulle så meget ikke have taget det der ball roll. Han tog den alt for langt tilbage i forhold til, hvad jeg regnede med, men det er lige meget. Vi scorer til 2-0 her, og det her, det burde virkelig definitivt lukke den her kamp her. Ud og fejre mod, næsten mod Chelsea-fansene. Den her, hvad hedder det, bold her, igen rammer vi dem på kontraangrebet. Jeg har ikke regnet med igen, han tog bolden så langt tilbage på skudfinden. Alligevel er vi heldige, at afslutningen lige når overliste, hvad hedder det, Donnarumma. Han får egentlig fingrene på, gør han ikke? Åh, det gør han fandme. Alligevel går den ind. Undskyld, det kælder Navstrup på mål. 2-0 til os her. Så igen burde den her være lukket og slukket under Jinx alt for meget. Så skal vi ikke bare få lavet nogle udskiftninger. Pulisic ind. Hvad kan vi gøre i stedet for? Vi kan smide en Kovacic ind. Og vi kan smide en... vi kan smide en Mason Mount ind. Lad os gøre det. Ah, det er godt spillet. Godt spillet PSG, det her. Det får en hurtig reducering. Shit. Igen, de skal stadig op og score. Hvor mange mål er det? 3 mål endnu. 2 mål er ikke nok. For så går vi videre på, jeg går ud fra dig. Jeg ved faktisk ikke, om der er udbanemål med i FIFA 22. Det er jo lavet om i virkeligheden. Men stadigvæk, lad os nu lige. Tag det stille og roligt her. Ej, det er så godt vundet. Hazard her. Hvem har vi helt ude på kanten? Vi har Mason Mount, lige beskiftet ind, friske ben, come on. Hvem har vi inden foran? Vi har en Hazard, der nærmest laver halv saksespark. Og Kylian Navas på mirakuløst vis kommer ned og tager den der. Det er eddermame en fin redning. Godt vundet. Hvem har vi her? Kovacic løber i dybden. Overtalssituation muligvis til os af Kovacic. Ind til højre benet. Og skyder over mål. Ben hvad? Det var gul kort for en tidligere takning. Jeg troede, at han faldt for strafspark eller sådan noget, han løb på det lignende. Jeg tænkte lige, hvad fanden, hvorfor var der strafspark? Well, god mulighed til Kovacic. Skyder over desværre, men forhåbentlig ændrer det ikke på det helt store, vi kan se. Ja, det er næsten lige før, han knap nok kan nå at sparke bolden op, og så er der fløjtet af. 2-1 vandt vi altså i første kamp, og 2-1 ligner det også, vi vinder i anden kamp her. Jeg går ikke ud fra, at der sker så meget mere, men ikke der bare bliver fløjtet af.
der burde i hvert fald bare blive flyttet af. Der er ikke mere at spille for. Han flyttede af. Vi vinder 2-1. 4-2 samlet mod PSG. Ikke nogen nem kamp overhovedet det her, men heldigvis så ender vi med at løbe med sejren i sidste øjeblik. Den der chance til Hakimi der kan ændre kampen fuldstændig, hvis han scorer på den. Det er så vildt, at Mendy kommer ned til den. Så jeg har fair play til ham for det. Og med det, så er vi videre i Champions League semifinalen. Let's go! Ja, så vi springer direkte videre. Vi har den næste kamp, som er mod Leeds i ligaen igen. Det er mere eller mindre kun Liverpool, der kan nå at indhente os. Der er 6 point ned til dem. Altså har vi hele 13 point ned til United og City. Så de er ret godt hægtet af. Leeds United står vi overfor her. Det skal være 3 sikre. Og helt ærligt, jeg kan faktisk ikke nogen grund til ikke bare spille med den stærkeste holdopstilling. Så vi kører igen, ligesom vi gjorde før. Med Mendy, Walker, Rüdiger, Asi, Spinazzola, Kanté, Goretzka, Hazard, Havert, Werner, Lukaku. You know the drill. 11 ud af 11, som også startede mod, hvad hedder det, PSG i Champions League kvartfinalen. Igen, jeg ved godt, det er mange. Det er et godt hold at stille op mod et hold som Leeds. Vi kunne måske godt have det roteret lidt, men honestly, vi skal bare have point på kontoen. Det er smukt det der. 1-0. Goretzka gør det igen, mine damer og herrer. Han er brandvarm lige for tiden. Og med det, mine damer og herrer, er der fløjt til her. Og som I kan se, der har ikke rigtig været det helt store. Vi har haft et par skud. Lige taget et enkelt. Vi har haft en chance. Det er den, vi scorede på. Så ja, lad os bare fortsætte. Ui, Kai Havertz gør det til 2-0. Ja, tak. Come on. Jeg nåede faktisk ikke engang. Kan jeg nå at lave udskiftninger? Jeg har slet ikke lavet en eneste udskiftning hele kampen. Jeg har helt glemt at gøre det. Der spiller sådan 43 minutter nu, men ja, kampen er også afgjort anyways. Lad os lige prøve at se, om vi kan nå det. Reece James, Thiago Silva, Hakim Ziyech. Jeg ved ikke, om udskiftningen når til. Det håber jeg, de gør. Det gør de. Nice. Okay, fedt. Så når de lige at få lidt spilletid, altså lige sådan de sidste 5 minutter her. Ui. Vi er 3-0. Goretzka dobbelt målscore. Bro, hvorfor er det fra? Han scorede lige før mod, hvad hedder det, PSG Champions League kvartfinalen. Manden er on fire. Hvad skal jeg sige altså? Ja, vi vinder 3-0 her. Totalt dominerende performance. Leeds havde absolut ingenting at komme efter. Det var ikke fordi, vi havde de chancer, men vi sad bare på det fra start til slut. Havde de største chancer. Scorede 3 mål. Ja, yeah. What's not to like? Fra et lavt rangeret hold videre til det næste. Vi skal møde Newcastle nu, der ligger nede på 14. pladsen. Leeds før Lewis på 15. pladsen, mener det var. Så ja, igen et hold, vi kommer til at simulere mod, men igen også et hold, vi absolut skal slå. Vi kan løbe det sidste stilling her en gang igen. Vi har legit kun 6 kampe tilbage, hvor Liverpool skal nå at hente 6 point på os. Så ja, meget peger på, at vi er på rette spor på vej mod titlen, men det er ikke, altså, det er ikke lige så let. Som det ser ud til, der er stadig meget, der skal gøres endnu. Og det starter altså med kampen mod Newcastle. Og ærligt, prøv at høre. Jeg ved godt igen, det er kedeligt, det er den samme holdopstilling. Men vi er på et punkt nu, hvor jeg ikke kan tillade mig at sidde og lege alt for meget rundt med holdopstillingen nu. Jeg vil gerne spille en Reece James, Thiago Silva, Mason Mount, Hakim Ziyech, Pulisic, alle dem. Vil jeg gerne spille noget mere? Det kan jeg simpelthen bare ikke. Hvis jeg spillede dem, og vi ender med at smide point til Newcastle, så ville jeg synes, det var dumt. Så derfor er det desværre. For dem kan man sige, at vi stadig kører med absolut stærkeste holdstilling muligt, som vi overhovedet har. Det er med de Walker, Rüdiger, Asi, Spinazzola, Goretzka, Kanté, Havertz, Hazard, Werner, Lukaku. Det er blevet til en rap. Let's go. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men ja, Chelsea Newcastle. Lad os få simuleret kampen. Oh my god. Jeg har lige siddet og prædiket om, oh, vi skal spille stærkeste holdstilling, fordi vi skal vinde. Jeg har så scoret Newcastle efter 12,5 minut. Fuck. Well, der bliver først til halvleg her. Sorry to say. Det her, det er fuldstændig tyveri, hvor højlysdag, hvis det her resultat holder. Statsen taler for sig selv. På besiddelsen og chancerne, og ikke nok med det. Vi har haft 7 skud, 6 chancer. De chancer, nu kan vi se, dem tror jeg ikke, at jeg tager kun med, når der kommer mål i de her simuleringer. Men bro, vi snakker 1 mod 1, 100% chance. Jeg tror, mindst 3-4 af dem har været little vores angreb har været en mod keeperen, og så bare skudt lige på, eller keeperen har taget den, eller whatever, ud til Jørgens Berg. Det er fuldstændig mirakuløst, at vi ikke har scoret endnu. Jeg håber virkelig, det ændrer sig i anden halvleg. Oh my god, thank fucking god, Leon Goretzka. Seriøst bro, det har været det samme. Det var det samme, same story i anden halvleg. Vi har haft sådan, i anden halvleg, mindst 3 chancer til noget, hvor jeg tænker, hvordan blev du ikke scoret her? Endelig gør Goretzka til 1-1. Det er stadigvæk ikke helt godt nok, vi skal have en sejr her. Vi prøver at slå det med nogle udskiftninger her til sidst.
for at se, om det kan ændre på et eller andet. Hvis vi gør sådan her, Mason Mount kommer i stedet for Harvard, så vi er nødt til at prøve at smide alt frem her de sidste få minutter, vi har. Oh my god. Vi taber simpelthen her. Tyveri ved højlys fucking dag. Oh my god. Det her er en af de kampe, hvor jeg faktisk low-key kunne overveje at tage med. Problemet var, at jeg sad ikke og kommenterer, når jeg simulerer. Men jeg skulle seriøst bare vise jer alle de chancer, vi har. Det er fuld. Stændig sindssygt, at vi taber den her kamp. Altså igen, chancerne alene, men når man ser de chancer, vi har, det er ikke sådan, hvor vi har tilfældig skud udefra, og sådan, åh, det var tæt på at gå ind, bro. Vi har, altså at vi ikke scorer. Altså den der mål, vi så at score med Goretzka for eksempel, det var lidt de chancer, vi brændte sådan 6-7 gange i løbet af den kamp her. Fuck, hvor er det bare til grin, det der. Ja, yeah, Liverpool, de vandt jo så deres kamp i overhånd, eller de havde, ja, i overhånd, så, ja. Vi er 3 point foran nu, kun 3 point foran. Hvis vi taber på næste kamp, jeg ved ikke, at det er målskorforskellen, der afgør det, ikke? Okay, vi har en klart bedre målforskel. Selv hvis vi ender på samme antal point, så burde det være okay, men stadigvæk, oh my god. Ja, vi har West Ham nu nummer 6 i Premier League. Det bliver en rigtig, rigtig svær kamp, det her. Dog er det, vil nogen måske mene positivt her, at jeg trods alt selv skal spille kampen. Jeg kan selv afgøre det. Vi kan ikke blive fucket på, at EA bare vælger, at vi skal tabe en kamp, fordi man simulerer. Hvilket nogle gange er lidt til grin, men sådan er det jo. Jeg vælger det selv. Sådan er det. Vi stiller os op igen i stærkeste holdopstilling. Men de på kassen. Walker, Rüdiger, AC spiller solen i forsvaret. Midtbanen består af Kanté, Goretzka, Hazard, Havertz og angrebet. Som altid, Werner og Lukaku. Vi er simpelthen nødt til at steppe op her. Kom nu. Timo Werner her ligner en god start. Åh, man, hvis vi havde scoret det, det havde været sådan en fantastisk start. Smart lavet her. Timo Werner ind mod kassen. Finder Lukaku. Højre benet. Det er Lukaku rammer stolpen. Come on, man. Det er ikke sådan en kamp her, hvor vi skal have marginalerne imod os. Det kan jeg simpelthen ikke magt. Oh my god. Det er sådan en kamp her. Fucking hell, man. Vi takler bolden, og vi får den litter igen. Altså, kom nu lidt. Det er godt spil, det her, Timo Werner. Nu er den der. Ja, tak. Thank fucking God. Finally. Gør det til 1-0. Og det er så fortjent. Åh, det er godt lavet West Ham. Jeg kan ikke få lov til at styre den spil, jeg ikke fucking gerne vil, mand. Jeg sidder og spammer Elit. Jeg sidder seriøst og spammer Elit for at styre Rüdiger. Og jeg fik lov til det. Åh, jeg bliver så træt. Man bliver så fucking træt. Og så bliver det første halvleg her. 1-1. Ja, bullshit mål. Vi lukker ind mod West Ham lige der til sidst. Ikke så meget at gøre ved det. Lad os bare håbe, vi kan gøre det bedre i anden halvleg. Ja, det er godt spillet det her. Come on, Lukaku. Direkte imod keeperen. 1-1. Den skal være der, den her. Venstreskøjten gør det til 2-1. Thank God, man. Igen, fortjent. Vi sidder fuldstændig på det. West Ham's mål. Det er så klamt. Det der, hvor vi var lidt heldige at komme igennem på kontraen der. Sådan er det. Det må man også tage med. Men afslutningen fejler i hvert fald ingenting. Den sidder bare stensikkert, hvor den skal. Oj, det er meget heldigt det der, det skal vi også have med. Timo Werner her. Skal simpelthen gøre det 3-1 der. Oh my god, jeg magter ikke, hvis det kommer til at ændre på, ja, det er det kommer til at have betydning for kampens resultat. Fucking hell. Vi skal lave nogle udskiftninger, og lad os lave de klassiske, de spillere, der er måske lidt ked af ikke at få mere spilletid, de kan få lov. Sådan der, og sådan der. Let's go. 1 minut lagt til, og ja, skal vi ikke bare holde på bolden sådan stille og roligt her. Måske lige få en sidste chance, når vi har mulighed for det. Ja, lad os prøve at få en afslutning af sted, se om vi kan få et ekstra mål, inden det kunne have pyntet lidt på det. Lukaku her, kommer ikke rigtig igennem. Vi har den igen med Timo Werner, får vi heller ikke lov til.
Således bliver for dig. Puha, vi vinder 2-1 her mod West Ham. Det holdt leder med mig hårdt. Jeg er stadigvæk sorry, jeg bliver lidt sur nogle gange, men jeg er virkelig, virkelig pissed over den måde, vi lukker ind, fordi jeg legit sidder og spammer edit, og ikke kan få til at styre den mand, jeg gerne vil. Men sådan er det. Vi vinder 2-1 her, og det er fuldt ud fortjent. Altså, vi har så mange chancer. Det er sjovt, fordi vi ville lige simuleret før, hvor jeg sad og sagde, at vi havde så mange store chancer, som vi brændt. Well, det sker åbenbart også, når jeg selv spiller. Sådan er det. Men fuldt fortjent, vi vinder her, synes jeg ingen tvivl om det. 2-1 mod West Ham, det er et ganske, ganske fint resultat. Og med det, så kan vi også nu hurtigt afsløre, vores modstander i Champions League semifinalen er Sevilla. Jeg skal ærligt sige, jeg tror ikke, vi har været uheldige med det. De andre, wow, tysk opgør i den anden semifinale. Bayern mod Borussia Dortmund. Vi er i hvert fald glade for at undgå Bayern. Klart det bedste, hvad man kunne trække her. Jeg synes egentlig, Sevilla, ja, meget tilfreds med, at vi trækker dem. Så ja, wow, Dortmund tog simpelthen City ud. Bayern slog Atletico ud. Og så Sevilla slog, hvad så, altså Atalanta ud. Okay, fair nok. Men ja, den kamp, den skal dog først spilles i næste episode. Fordi, mine damer og herrer, 4 kampe, you know the drill. Så er vi altså også færdige med den her episode her. Men ja, vi er videre i Champions League. Det er super vigtigt. Får os en simuleret sejr over, Leeds. Hvilket også er super lækkert. Desværre fik vi så det her meget, meget ekstremt latterligt meget ufortjente nederlag til Newcastle. Men bouncer altså tilbage. Vinder 2-1 mod West Ham, hvilket er super lækkert. Så ja, mine damer og herrer, det var det for den episode her. Er det ikke at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.